Velkommen til anden episode. Jeg har bygget det her sommerhus. Jeg har også noget ret fedt her på sig. Hvad skete der der? Jeg synes ikke, det skal være sådan. Hallo, jeg har en idé. Ja, vi kan se sådan der. Det stod lige, du har placeret en genbrugsarmbold. Jeg kan godt lide det med guldplukker, det. Det kunne faktisk godt lide. Jamen, det ser bare sådan lidt, det passer ikke rigtig ind, synes jeg ikke. Det kan godt se sejt ud, men jeg synes også, det ser sejt ud, men jeg synes bare ikke, det passer ind. Altså, i et sommerhus. Nå, det her gulv her. Mm. Ja, det er nu selvfølgelig rigtigt, det du siger. Jamen, det er. Jeg synes bare ikke uld, det passer ind. Nå, man kan jo lave det her mega svære gulv, noget her. Jamen, det kan jeg finde ud af. Det elsker jeg. Det kan jeg sgu godt. Det er sgu mega nemt, man kan bare godt. Man kan også lave sådan noget her. Nu skal jeg lige vise. Hey, jeg har en idé. Sådan i rum, der skifter vi. For eksempel sådan noget her. Ja, det elsker jeg. Sådan noget der. Det er sådan noget her, tror jeg. Ja, det her. Nej, ikke det. Nej, ikke det der. Det er det ikke. Okay. Johan, han kan lave det, så begynder jeg at lave alt. Kom, så laver vi det der ovenpå. Ja, så bygger hallo, jeg bare. Mathias. Hvad Mathias, med bygge sådan en trappe herover også i stedet for? Ja, det skal vi nok. Skal jeg gøre det? Jeg er ikke sikker på, om jeg gør det rigtigt, mand. Det er sat, jeg skal gå. Skal jeg gøre det, Jeg Mathias? tester lige. Banker hovedet i. Ja, det gør jeg. Sådan der. Så kom lige. Er det rigtigt, det der gulv der? Jeg er sådan lidt usikker. Jeg ved ikke, Ja. Det ser fucking nice ud. Ja. Prøv dig at gå og se det. Wow. Fik jeg et lille læk. hallo, før det lagde helt på den her server, jeg ved ikke, hvad der skete. Det er slet ikke mere. Chrisser, Hvad? kan du huske det her hul her? Ja, det er så sjovt. Det var så sjovt. Andre. Det var så sjovt. Ja. Det var fordi, at det var fordi Christian begyndte at tude, og så gravede han sig ned, så så går han ned. Lava, og så... Ja, det var så sjovt. Hallo, det er ikke mit plot, me home. Hallo, drenge. Ja. Prøv at se her. Vi tager lige den her blok. Jeg synes ikke det her... Prøv at se her. Er der nogen, der har... Jeg er næsten færdig med at smadre gulvet. Godt. Ja, jeg er begyndt på at bygge en anden etage her. Ja, du begynder bare, så skal jeg nok begynde at lave det andet. Du laver sgu bare træ, hvis du vil. Må det gerne være i sådan noget her farve? Nej, det skal det ikke. Det passer ikke så godt til huset her. Nej, jeg får lige 2 sekunder. Jeg skal komme hurtigt ind igen. Okay. Jeg skal bare lige have fundet... fordi jeg har bygget sådan et hus inde på min singlevæg. Og jeg har lavet den der trappe. Så skal jeg lige se, hvad for en farve det er. Ja, okay. Kan du godt lide at lave sommerhus ind? Ja. Og plus, det var også min idé. Det ved vi godt. Og ved du hvad, vi er fuldstændig ligeglade. Hvad? Sådan der. Hvad bedre? Færdig med at bygge den af. Nej. Fuck it. Der. Skal jeg se, jeg kan undskyld, jeg lige smadre den trappe der. Jeg er færdig. Det er fordi, jeg skal lige bygge det her. Der. Ja. Der. Jeg er færdig med den første. Nej, jeg er færdig med heroppe. Det hus kommer til at se mega sejt ud. Hey, jeg har en idé. Prøv at stoppe.
Hey, vi kan også lave sådan en etage. Ikke? Nice. Og så prøv at se her. Nå, så kan man bygge sådan her. Men Chris, er det lige meget hvilken vej Nice. et træ her, det vender? Altså hvis du kigger på det. Jeg synes det skal vende det samme vej. Okay, så skal jeg lige have ret. Der. For ellers. Ja, jeg kigger også lidt på det, så ser det sådan lidt forvirrende ud. Prøv at se. Anders, se. Kom herover. Prøv at se den der. Nå ja. Det ser faktisk så nice ud. Det er det, jeg prøver at lave i trapperne. Ja. Sådan der. Fuck, det er... Det er lidt kedeligt, men når det er åbent. Ja, man skal bare lige sådan nå der til, hvor det bliver lidt sjovt. Ja. Nogle gange så synes jeg også, det er sådan lidt kedeligt at bygge. Vi har en Bare bygge løs. Bare roligt, det bliver sjovt her om lidt. Ja. Det ved jeg godt. Det kunne du Du sagt. lige have starten. Ja, det vi er kan bare kun nå starten der. det er når man når Okay. der til Så man bare sådan der. indretning, det er ret sjovt at lave, synes jeg. Det er i hvert fald godt. Det er for at lave en køkken. Ja, så vil jeg gerne lave en stue. Anders, så kan du bygge badeværelset. Ja, jeg er sgu lige klar. Ja, så. Okay, stop. Nej. Nå, okay, ja, okay. Du troede lige, du kunne lave det samme. Ja, det kunne Jeg kan ikke lide æbelkage. Sådan der. Jeg synes, det smager godt. Jeg fik det nogle gange i min børnehave. Det var mega nice. Det gjorde jeg også dengang, der kunne jeg godt, men det kan jeg så ikke længere. Nå. Hvad laver I da? Vi bygger Vi springer slet ikke creeper-hop. Nej, du kan ikke engang spawn creepers, jeg har prøvet. Og du kan heller ikke springe TNT. Det eneste sådan farlige, du det er på grund af, at man ikke må creeper plots. Det eneste du sådan kan grief med, det er vand og lava. Ja. Det er sådan lidt åndssvagt. Men det er på grund af, at man ikke må creep andre her på plotsene. Ja, men altså, vi kan jo ligesom ikke smadre deres plots. De kan ikke smadre vores. Hvis de kan, så vil det jo bare være spild af tid at bygge det her. Nå, men hvis man er en creeper, og hvis man gerne vil... Hvis man bliver venner af det, ja, så kan det godt være, at man bliver addict. Det er 3, 3, 4. 3, Men så kan man jo bare ødelægge det med næven. 3, 3. Hvad? Så kan man jo også bare ødelægge det med næven. Så svært er det. Ja, okay. Sådan. Og så 3, 3, 4. 3, 3. Jeg er næsten færdig med gulvet. Må jeg se det? Ja, kom til det. Ja, det kan jeg godt se. Oh my god, du er noget langt. Jeg kan ikke bare ind og vinduet. Ja, det er også sådan lidt kedeligt at bare stå sådan her frem og tilbage. Jeg står bare sådan her. Og så rammer jeg altid lige det rigtige punkt. Og så... Yep. Kommer du op og hjælper igen? Okay, Jeg kommer. ja, jeg kommer, jeg er heroppe. Okay, okay. Det er 3, 3, 4. Så 4. Der står en lige der og kigger ned på en plot. Er der en, der glor også? Nej, en der kigger på ned på en plot, han vil surfe kage. Mathias, hjælper du mig ikke engang? Nej. Hvad skulle du derovre? Jeg skal lige over og kigge lidt på ham. Hvad for et skin har han? Grimt. Ja, det var godt svar. Jeg kan bare lige overse det. Jo, hallo, så gik jeg bare over til ham. Så slår han bare. Væk.
Han slået på mig. Hallo, fuck, hans skin er fucking grim. Prøv lige at se hendes øjne og en smiley. Hold kæft, det er ulækkert. Er det sådan noget, ligesom jeg har? Eller værre? Næp. Ja, det er jo værd. Det der mere like a newbie. Han var ekstra Der newbie. er krydser. Jeg failede. Sådan. Hallo, Mathias, ikke? Hans skin hedder Nej, der er ingen, der gætter, hvad mit skin det hedder. Noob. Ja, det hedder Noob. Det har du fortalt mig. Jeg glemte bukserne i dag. Ja, det er en kage. Jeg elsker det der skin, der er mere nice. Hvor ham der skræmme skin? Han er flået væk igen. Han gik bare væk. Jeg var på vej over til ham, og så var han bare væk. Måske Jeg var... kan godt se det her, mand. Jeg synes nu ikke, det her, det ligner sådan 100% et sommerhus. Hold kæft. Jeg synes, det ligner mest et blokshus. Hey, prøv lige at se her. Okay, drenge, prøv lige at komme her. Vi skal lige have fundet ud af noget. Hvad Og så? det ser det lidt dumt ud i det her. Så går man lige ind i den her. Og så ser det fucking nice ud. Måske skal vi have rykket en trap herinde af. Ja, det er også det, jeg tænker. Fjerne det her. Jeg skal gå i gang. Jeg skal ikke bare smadre den her trappe her. Nej. Øj, Johan. Det er min yndlingstrappe. Lol. Lol. Nå, men hvad skal vi have til lys? Hvad? Hvad skal vi have til lys? Der laver jeg sådan en lampe. Nå ja. Ellers skal jeg til at finde frem med redstone, så jeg kan lave, hvor jeg trykker på sådan en knap, så tænder lyset herinde. Det er altså rigtigt. Jeg har lige lært sådan en, hvor man kan gå ud og bare kigge ud på. For en sikker skyld, så man ikke falder ned. Lad mig se. Det er godt nok blevet mørkt herinde i vores hus. Se. Jeg er ikke sådan... Jeg bruger noget her. Nå ja, god idé. Der er det jo sådan lidt ud som om, så ser det lidt mere realistisk ud. Ja. Jeg ved. Det her. Det er bare et eller andet, Andersen har lavet sådan et eller andet. En åndet altan. Jeg kan i hvert fald bare sige en åndet altan. En åndet altan. Hold nu kæft. Kommer lige op på trapperne. Hold nu kæft, så kan du lige se ud over alle plot. Ja. Jeg er faktisk ret fedt. Stadig. Det er faktisk en god udsigt. Men ham Jeg kan også se helt derhen. Men Anders, ham der fyren der, han spærrer. Ham der, ham kan jeg ikke lide. Prøv lige at passe på. Hvad laver du, Mathias? Ja, han bygger også en trap den vej. Det vil jeg være med til, det er sjovt. What the fuck, han er en creeper. Blå creeper. Sådan. Hold kom herud, Anders. Ja, det ser faktisk bedre ud. Okay. Næste episode, der bygger vi videre. Ses.